Arne skrevet til mig. Jeg har holdt rigtig, rigtig lyst på ketchup, og der er et stort hul herinde. Og jeg har forholdsvis tæt på 5 grader mellem min underarm og min ketchup. Så når jeg, det første jeg gør, det er, at jeg lader ketchup lidt tilbage. Så jeg lader alle mine frem, og så smager alle mine frem, så smager mine fingre. Det aller, aller vigtigste er, at vi skal altid starte med at bevæge alle mine først. Alle mine krop ketchup. Når vi skal lære det her i starten, så tager vi kun hånden og fingrene, fordi det er ikke lidt svært. Så nu er det kun fingrene, der er fokus på her, det er fingrene sammen samtidig med mig og ketcheren. Så er det ligesom, at jeg skal pisse nogen med et viskestykke, og jeg kan se, at ketcheren den vibrerer. Det her det er ikke godt, det er for stort et sving. Her stopper ketcheren på den rigtige måde. Her der er der ikke noget svirp til sidst. Svirp, rigtig godt. Rigtig godt. Rigtig godt. Ja, det kommer ind. Kontrol, der kigger efter, om der er styr på ketcher. Super, næste. Vi er lige nu på den samme. Go!